Worst move, ew. Sig med øl og brød, må man kaste rundt med sutter. Må man tegne på tapetet, må man slå en masse brutter. Må man hænge i gardinet og hælde mælk på stolen. Må man spise alle blomsterne og vælte bogreolen. Det må vi ikke. Fy, skam, fy, slemme, fy, niks, slut, forbudt. Men hvad må vi så? Må man bade telefonen? Må man bide i en støvle? Må man tisse i klaveret? Må man sludre? Må man brøvle? Må man vaske sig i kaffe og komme mel i huen? Må man give grammofonen blæ på og tage mudder ind i stuen? Det må vi ikke. Fy, skam, fy, slemme, fy, niks, slut, forbudt. Men hvad må vi så? Må man male sig med øl og brød? Må vi sidde musestille? Må vi gerne vaske hænder? Må vi godt lade være et stille? Må vi sige nej til kager, men ja til torskerovnen? Må vi synes, at far er dygtig, når han vasker folk på vognen? Ja, det må vi gerne. Næse, fint, ja, meget vigtigt, stor, klap, fint, flot, det var godt. Nå, det må vi godt. Må man male sig med øl og brød? Må vi sidde musestille? Må vi gerne vaske hænder? Må vi godt lade være et stille? Må vi sige nej til kager, men ja til torskerovnen? Må vi synes, at far er dygtig, når han vasker folk på vognen? Ja, det må vi gerne.